Yeah. Lidt højt der. Man kunne være der. Nu lader jeg lidt. Kom og gå, tag bare det. Tag det bare det. You can do it. Okay. 1, 2, 3. Jeg tager dig, Gigi. Gigi, der kunne være dig. Come on, which one do you want to climb up on? Jeg tager dig, boy. Hvad siger du? Hey, Gigi, jeg tager Spider-Man. Kom, hvor er det? Hvorfor er Gigi Spider-Man? You ready? Yeah, 1, 2, 3, go!